Hej alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til endnu et nyt afsnit inde på Freakyville Prison. I dag, så skal vi lave en prank tilbage på trierne. Fordi at i sidste afsnit Prison, der blev vi jo pranket. Og vi skal da have gjort et eller andet tilbage. Så det må vi lige hurtigt finde ud af. Men aller først i den her episode, så vil jeg gerne lige hurtigt ned og hente mit kit. Eller mine kits, som jeg har. Her, dem snupper vi lige. Og så skal jeg faktisk også over og prøve at se, om vi kan få en jackpot med de her fire diamondpoletter her, som jeg har. Og med guldpoletterne, dem tænker jeg bare, at vi lægger ned. Det er faktisk ikke ned, for det er faktisk mine, jeg lægger herinde. Bam. Sådan der. Diamondsene, det ryger derind. Brødet, kylling behøver jeg nok ikke. Brødet kan vi lægge derind. Så skal vi lige hurtigt tage kyllingen. Er der overhovedet plads til, at vi kan lægge det ind? Ja, der er masser af plads. Okay. Jeg tænker bare, at vi tager en diamondpolette ad gangen. Det er fælles poletter. Har vi noget herinde? Okay, der er ikke rigtig noget. Nej. Okay, så vi skal have tænkt på en prank, som vi kan fyre af på de her drenge her. Og det skal jeg lige have brugt lidt tid på at tænke over, hvad fanden vi kan lave. For der er en masse ting, vi kan lave jo. Men hvad? Det ved jeg ikke lige. Så ja. Jeg tænker, at vi skal tage en af dem her, en af gangen. Så vi prøver at løbe lige så stille derover, og så må vi lige se, hvordan det går. Nej, der er nogen derinde. De står med dig. Vent, en vagt der er derinde. Er det ikke? Er det ikke en vagt der er derinde? Hallo? Jo, det er en vagt, Okay, så vi kan også selv lige fyre nogen af jer. Okay, super. Den første ruller. Okay, ja, okay, vi fik en partikel, men dem kan vi ikke bruge, kan vi? Det ved jeg ikke. Vi kan stadig ikke bruge player points. Okay, nej. Er det /p-inv? Hvad? Nej, okay, jeg ved det ikke. Vi prøver lige at hente en mere, og så prøver vi at fyre den af. Okay, vi prøver at løbe over med tre poletter. Og ham der, han løber efter os, men jeg ved, at hende, vagten, er herinde. Så lad os nu se, hvordan det kommer til at gå. Halløj. Okay. Nu vil jeg ikke dø. Halløj. Samt da han begynder at slå, og så bliver jeg sur. Der er altså en vagt herinde, så Okay. Ingenting. Øj, hvem slår? Nej. Ej, vi får ingenting jo. Ja, vi prøver lige med den sidste her. Og så må vi se. Please, giv os noget godt. Giv os noget godt. Nej. Okay, det var faktisk fint. Det var fint. Lækkert. Vi fik nogle penge, men det var ikke så mange, som vi kunne have fået, desværre. Lad os lige undvige dem her. Okay, og det her, det må vel være noget for Brians video, hvor Freakan stod heroppe. Det tror jeg, det var. Okay, der løber en rundt i Iron Gear. Uha. Lever livet farligt med 260 online og bare Iron Gear. Løber rundt i spawn. Lever livet farligt. Det må man da nok sige. Okay, så vi har stadig en masse af dem der, og dem kan man bare lige få alle de der små småtterier ud af. Så dem er jeg ikke så interesseret i faktisk lige nu. Medmindre jeg er i en hastesag, og det er jeg ikke. Og der er faktisk ikke særlig meget brød. Så vi lige det craftet lidt her. Sådan her. Og så er den der. Okay, smukt. Så kan vi lige lægge en der, og så kan vi stjæle dem her. Det siger trierne ikke noget til. Se, så det der, det er vores brød. Fordi trierne, de har nemlig, de har allerede. Wow. Nå. De har da ikke været også selv, der har det. Jo. De havde den her kiste fyldt op med brød, tror jeg nok. Ja, det havde de. Hvad har de herinde? Poletter og alt muligt. TNT. Og en sadel. Og poletter. Nej. De har sgu da masser af penge. Nå. Jamen, vi skal altså have tænkt på en plan, som vi skal have. Ja, vi skal tænke på, hvordan vi gør det her mod trierne her. Vores lille prank her. Så vi skal have lagt en plan. Og den plan, den skal jeg til at ligge nu. Så jeg vender tilbage lige om lidt, og så ser vi. Så ser vi, hvad vi finder på. Det skal nok blive ondt. Jeg har gravet lidt ud
til noget her bag mig. Og jeg har gjort lidt klar faktisk, og jeg har begyndt at planlægge lidt, hvad den her prank her, den skal gå ud på. Og det her er, hvad jeg har fået bygget indtil videre. Ser I, man kommer ned her. Nu skal jeg lige vise jer, hvor det er henne. Eller først, fordi at, det er nemlig det, der er min plan. Først har jeg tænkt mig at give dem en masse ledetråde til, hvordan man kommer herover. Efter det, så kravler de ned. Og de skal så herover på den her. Og stå her. Og så skal de derover til det der. Så de skal hoppe hele vejen derover, hvilket jeg er rigtig, rigtig dårlig til faktisk. De skal hoppe hele vejen herover. Dammit. Det der, det er det sværeste hop i hvert fald. Det er det lige starten. Sådan der. Og så skal de herover. Og der. Nå, never mind. I ved, man skal... Ja, op videre. Sjovt nok. Parkour. Og så kom hele vejen over til den her. Til aller sidst. Som så er deroppe, hvor at... hvor ja, så får de så deres kiste der. Så vi skal have lavet nogle ledetråde. Og det tror jeg bliver rigtig, rigtig sjovt. Fordi vi skal have lavet sådan... Ja, hvor at... De skal blive guidet hele vejen rundt i hele basen, faktisk. Ja, det må jeg lige hurtigt få lavet. Okay, jeg har sat ledetråde overalt i hele huset. Så de nu er klar på at finde ud af, hvordan... hvordan de får deres ting tilbage. Fordi at pranken er simpelthen, at vi har gemt nogle af deres ting. Og det er ikke bare det, at vi har gemt nogle af deres ting. Jo, se, de skal også igennem det her parkour her. De skal også finde ud af ledetrådene og sætte dem sammen. Og finde ud af, hvor jeg har gemt dem osv. Så nu ser I her. Hej Trier, savner I nogle ting? Gå op til søen. Så løber de op til søen. Njo. Sådan der. Og så står der heroppe, fordi så leder de lidt rundt, der er der ikke noget ved søen, lalalala. Løber de over til træet. Jeres ting er gemt langt væk. Næste ledetråd. F, toilet. Så det her F her, det er et bogstav i det ord, de skal gætte. Så F, toilet. Så løber de ned til toilettet. Njo. Og så leder de herinde, dadadadadam, det var heroppe. Okay, I fandt det. Næste ledetråd. A. Dyrlægs værelse. Så det er F-A. Og så løber de ind i mit værelse. Og så leder de. Det er hernede. Hvor er I gode? Kappa. Næste ledetråd. Og så hvis man lige går lidt herover af, så kan man se, at det er et R. Man kan også bare lige gøre sådan her. Det er et R. Og så kan de sætte den ved at gøre sådan her igen. Sådan der. Det er et R. Og så står der en chant. Så... De har et F, de har et A, de har et R. Det giver far. Og så, så skal de ned til en chant. Dum, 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 dum. Så leder de. Det står hernede. Sidste ledetråd. Her kommer den. Prik, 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 prik. M i hjørnet. Så det er F, A, R, M. Det giver farm i hjørnet. Så det er farm i hjørnet. Så løber jeg ned til farmene. Dum, dum, dum. I hjørnet. Nej, nej, nej. Okay. Der var ikke noget der. Løb ned i hjørnet. Nej. Her skal jeg lige sætte den der. Og nej, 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 nej. Ingenting, så løber de herind. Nej. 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 Men. Ka-ching, så finder de det her. Og vi skal lige hurtigt, jeg har taget den her med. Fordi så kan vi sætte den her der. Og så løber de herned. Fordi at så kommer det svære. Så skal de nemlig klare den her parkour her. Og det kan jeg ikke engang. God. Men så når de har klaret den, så kommer de så over til deres ting. Skal vi lige se, om vi kan. Ja. Så kommer de over. Ej, det tavlet det der. Nå, vi skal alligevel have hentet deres ting, inden vi løber derover. Men så løber de over. Der står nogle skilte derover. Der kommer jeg dertil. Og der skal også lige være noget lys med de her jack-o'-lanterns. Men så sætter vi nogle kister, og så får de simpelthen deres ting på den måde. Og så står der, at det er en prank for mig. Så det er den prank, vi fører af på trierne. Og nu skal de jo lige have skaffet nogle af de ting, som de skal af med. Det skal nok blive godt. Så, vi kom herop. Endelig. Jeg har brugt slet ikke lang tid på det. Det gjorde jeg faktisk slet ikke, fordi jeg blokkede mig bare op. Det er jo trods alt ikke mig, der skal klare det. Vi sætter en til Emil her, en til Mikkel her. Og så skal vi lige hurtigt se, hvordan var det. Det var, der var en masse fælles poletter faktisk, så vi deler dem bare op, tænker jeg. Dem her med fire i, de her lige. Okay, så hvis vi lige smider, der er 9.
Der er 9. Så deler vi dem op. Det tror jeg bare, vi gør. Jeg ved ikke helt, om de havde noget system i det før. Jeg tror bare, at vi deler dem sådan her. Sådan der måske. Og så 3 der. Og hvad er der så tilbage? Der er 4, 5 faktisk. Så vi kan sige... vi kan også bare... Der. Og så kan vi selv tage den her. Muhaha. Ej, vi skal nok give dem til, eller give den til dem. Så kan vi lægge et svær. Det der er det knockback. Så kan han have det der. Og han kan have det her. Og så nogle diamonds her. Sådan der. Og nogle diamonds her. Sådan der. Og det der, det kan vi lægge op til dem igen. Tænker jeg. Ellers er der ikke så meget orden i det. Skiltene glemte jeg selvfølgelig. Det var super smart. Og min økse har jeg også glemt. Det var super godt. Så det skal vi lige hurtigt op og hente. Og så skal vi have sat nogle flere skilte og så videre. Jeg tænker lige hurtigt, vi kan lægge det her ind i deres kiste, inden vi glemmer det. Det der, det er nok... Jeg ved det ikke. Det her, det ligner i hvert fald sådan en delingskiste. I don't know. Jeg ved ikke, om de har styr på det. Men nu har vi lagt det derind. Og vi har taget nogle af deres ting. Og lagt det nedenunder. Så... Nu vil jeg også lige tage skilte med. Sådan der. Så skal vi lige prøve at få sat nogle skilte hernede. Så har jeg sat det her op. Der er også kommet lys herinde. Der står Mikkels ting, Emils ting. Og som I så tidligere, så ligger tingene herinde i. Og ja, så skal vi lige have læst skiltene. Hej drenge! Jeg håber ikke, I havde alt for svært ved at finde jeres ting. Dette er min lille prank på jer, som straf for jeres prank på mig. Håber I nød den. Muhahaha. Judix. Og så sådan en her smiley her. Jeg synes lige, den passede ind. Jeg ved ikke. Nej, jeg ved det ikke. Ja. Det er min prank på dem. Og vi skal selvfølgelig have fjernet dem her. Og jeg tænker også, vi skal have lavet et lille skilt, hvor der står ikke snyde. Og faktisk så vil jeg gerne have lagt dem her ned i jorden her. Sådan der. Sådan der. Og så kan vi vel sætte den her over. Sådan der. Og der. Sådan der. Okay. Og så skriver jeg lige hurtigt skilt her. Hvor der står ikke snyde. Sådan der. Jeg holder. Hov. Øje med. Hov. Ja. Sådan der. Godt så. Så er vores prank færdig, og nu venter vi egentlig bare på, at de skal falde i den. Det gør de nok først i morgen, eller næste gang de optager. Jeg regner det med, at de optager. Jeg skal skrive til dem, at de skal optage næste gang de logger ind på serveren. Jeg tænker bare, at vi ligger i jorden herinde. Jeg ved ikke, det rydder jeg op senere. Men ja, jeg tror, at den her episode, den er ved at være slut. Så jeg vil gerne sige tak, fordi at I gik med. Det har været en lidt kortere episode, end hvad den plejer at være. Men det ved jeg ikke. Jeg synes bare, at det er hyggeligt nogle gange også bare at have de korte episoder, så de ikke alle sammen de bliver på 20-30 minutter. Så giv den et like, hvis I godt kunne lide den. Jeg synes, det har været rigtig, rigtig hyggeligt at lave en prank på trierne. Det er en af mine første rigtige pranks på dem, udover da vi sådan rigtig lavede deres hus om til et akvarium i B. Jeg kan ikke lige huske, hvilken episode det var i, men det er i hvert fald omkring 10 episoder siden. Men ja, jeg vil gerne sige tak, fordi at I har kigget med. Jeg håber som sagt, at I har nydt videoen. Hvis I har, smid et like. Det vil gøre mig rigtig glad. Og så ses vi i en anden video. Hej hej!